Er I nybyggere eller er I gang med at renovere og leder efter det helt rigtige look til jeres bolig, så kom med ind og se her. Vi er taget til Holte på et stort projekt, hvor vi skal montere køkken med stor vægplade, et bryggers, 2 badeværelser og et virtualrum. Jakob, kan du ikke prøve at fortælle lidt om, hvad der startede rejsen med den her bordplade? Altså det vi har søgt, det er selvfølgelig et nyt hus med kvalitetsmaterialer, og vi håber selvfølgelig, når folk kommer herind, at de kan se, at der er tænkt over detaljerne, og at det ser godt ud. Og samtidig, så, og det er jo især med bordpladerne også, at du får den der wow-følelse, når du går ind. Og det synes jeg, at det er, at når man kommer ind, så tænker man, shit, det ser godt ud. Og man kan se, at det er kvalitetsmaterialer. Og samtidig er det nogle materialer, som du ikke skal være bange for at bruge. Og der er jo et fedt valg med dektoren Marina, som har det her klassiske marmorlook. Ja. Som er meget stilrent og også meget elegant og passer ind i præcis den stil, som I har med stuk og Dannebro, sprossede vinduer og sillebensgulve osv. Så det er virkelig ramt rigtig godt. Og så har de den her også fine overflade, med sådan mat, en glat mat overflade, ikke? Som er behagelig at røre ved og se på, og også en, som også er praktisk i overfladen, ikke? Jo, og jeg tror, det er nøjagtigt det her look, vi ligesom har været ude efter. Når jeg ser nu, hvor de er kommet op, er jeg så glad for vores valg. Altså det har ramt lige nøjagtigt, hvad vi gerne vil. Men det er jo også, man må sige, det er gennemført, og det er jo ikke kun gennemført herude, fordi I kører jo også i virtualrum og i bryggers og badeværelser. Alle bordplader. Virkelig kørt en rød tråd på. Ja, alle bordplader i huset er samme bordplader, og det var faktisk en af grundene til, at vi endte også med at vælge jer i Stenkær. Det var, at det rent faktisk var muligt. Så der er det jo vidt forskelligt, hvor meget sparring man har brug for og vil have, og bare det der med, at vi giver et udtryk for, at vi er løsningsorienteret og imødekommer de ønsker, I har også. De sætter I jeres sted i hvert fald på den der måde. Ja. Så det lyder som om, vi også lykkes med, det er meget vigtigt for os. Ja, jamen det er I helt sikkert, og ja, vi kom jo med sådan relativt klare idéer i hvert fald til, hvad vi gerne vil have. Men der, hvor Stenkær i forhold til mange af de andre, vi i hvert fald har talt med, virkelig gjorde en forskel, var at tænke ikke bare udtryk, men løsninger. Hvad er det rent faktisk, vi kan finde ud af fede løsninger lige nøjagtigt til vores sag?